Nu skal vi til at debattere, eller vi har nogle folk, der gerne vil debattere folkebibliotekernes værdi. Hvad er de faktisk værd? Rapporten fra Tænketanken, Fremtidens Biblioteker, har været en af de meget omtalte og faktisk også meget omdiskuterede emner i flere år i kulturverdenen. Både fordi den markant viser bibliotekernes effekt på at få flere mennesker til at uddanne sig, og det har vi jo lige set et godt indlæg fra Norge om, at der er en sammenhæng, samt hvor meget borgerne er villige til at betale for bibliotekerne, og ikke mindst den del har der også været en debat om. Men det mest kontroversielle er åbenbart, at man måler værdien i kroner og øre. Man vil ikke, at vi har ikke lavet os nøje med synsninger, kunne man jo med Thomas Nordahl-citat sige. Men jeg synes nu, det er en politisk særdeles interessant måde at måle bibliotekernes effekt på samfundet. Den her rapport har lagt grundstenen for, hvordan vi fremover vil måle værdien af vores folkebiblioteker og få nogle pejlemærker på, hvilken effekt de forskellige tiltag har. Konsulent Kåre Bak Christiansen vil lede os igennem debatten, og til at have debatten har vi nogle yderst kompetente folk. Christian Jervelund, som er økonom og har været hovedforfatter på rapporten. Joe Mogensen, som er borgmester i Roskilde. Mads Duedal, som er rådmand i Aalborg. Og Rabi Assad Ahmad, som I tidligere har mødt. Så velkommen til en debat om, hvad er folkebibliotekernes værdi, og skal vi overhovedet måle det? Jeg synes, vi skal give dem en varm velkomst. Tak. Ja, tak. Vi vil også rigtig gerne have lov til at sige velkommen til alle jer, der er kommet her i dag til Aarhus. Mit navn er Kåre Christiansen. Jeg skal forsøge på at lede os godt igennem debatten her, som jo er initieret af Tænketanken. Tænketanken har jo igennem de sidste par år leveret en masse input og nogle projekter og nogle udfordringer og nogle konkrete initiativer, som bibliotekerne har kunnet tage til sig og lade sig inspirere af at arbejde med. Det strækker sig helt fra, at man har arbejdet sammen med bibliotekarer, naturligvis bibliotekarchefer, over til designere, antropologer, og nu er man faktisk nået så langt, som man er begyndt at arbejde med økonomer. Det er jo tvivlsomt folkefærd, ved vi. Men ikke desto mindre, så har Christian Jervelund og hans gode folk fra Copenhagen Economics lavet en rapport, som I jo kender. Det vi skal i dag er, at vi skal tage udgangspunkt i den her rapport for at tage en diskussion af bibliotekernes samfundsmæssige værdi. Til det har vi jo et stærkt panel. Det har vi ligesom allerede fået præsenteret. Jeg vil sige... Skal vi se, om den her er med? Hvis du... Den er ikke skifte. Vi kan også bare kigge den. Nå, ja, det er rigtigt. Sådan der. Vi har bedt dem om at forberede sig en lille smule. Vi kører ligesom fire runder af cirka et kvarter. Det vil sige, at der er sådan fire overordnede spørgsmål. En får lov til at starte, men vi starter med Christian Jervelund en øjeblik, som får lov til at tage det lidt længere end de andre, fordi han ligesom skal præsentere analysen og hvad vi kan bruge den til. Derefter så vil vi gå ind i tre runder af sådan politiske debatter, hvor at hver af vores paneldeltager får lov til at åbne. Derefter vil der være debat mellem dem, og vi håber selvfølgelig også, at nogle af jer sidder dernede og er klar og gerne vil stille et spørgsmål herop til salen. Men for at vi ikke skal bruge for meget tid, så tænker jeg sådan set bare, at vi kaster os ud i det. Så Christian Jervelund, du har ordet. Værsgo. Tak skal du have, Kåre, og tusind tak, fordi jeg måtte komme her i dag. Et utroligt meget frem til at skulle komme og give mit bidrag til en gryende og meget, meget spændende debat. Siden vi har lavet rapporten, så har jeg fået henvendelser fra Norge og Sverige og alle alskens andre steder fra bibliotekssamfundet om, hvad er det her for noget, hvad kan det her bruges til. Så det er en enorm aktuel debat, ikke bare i Danmark, men andre steder i verden. Hvordan skal jeg få et kvarter til at gå med at sige, hvad er rapportens konklusioner? Vi tror, at folk værdsætter bibliotekerne til omkring 4 milliarder, så tror vi, at
Det giver et løft i BNP på sigt over 2 milliarder. Men det kan man selvfølgelig ikke få et kvarter til at gå med. Det var de korte konklusioner. Det næste skridt er jo så, hvad søren bruger man sådan noget til? Det svaret er, at det er en rapport, der anviser en ny måde at træffe beslutninger på. En ny måde, der er konsekvensdrevet. Hvad rapportens resultater? Hvad er konsekvensen af dem? Hvilke beslutninger kan vi træffe på baggrund af dem? Det er en lidt mere praktisk orienteret verden, den her rapport sætter sig i. En verden faktisk, hvor man går efter målet og træffer beslutninger, der på en eller anden måde styrker biblioteket. Og også i den kontekst, så bliver faktisk spørgsmål så som, leverer bibliotekerne dannelse eller service? Eller hvorvidt man bør sætte tal på værdien af bibliotekerne? Det bliver sådan lidt irrelevant i virkeligheden. Interessante diskussioner selvfølgelig, også diskussioner. Spørgsmål, som er en integreret del af det her miljø, men i forhold til at træffe bedre beslutninger, så er de ikke særlig interessante. Det, som denne rapporten lægger op til, det er i virkeligheden første skridt i en strategiproces. En strategiproces, som svarer til strategiprocessen i en privat virksomhed. Jeg ved, I hader, når jeg siger det her, og overhovedet antyder en mulig læring og sammenhæng mellem det private erhvervsliv og private virksomheders måde at tænke og agere på, og så bibliotekerne. Men der er utrolig meget i den her tænkning, og det I er på vej til nu, og det den her rapport kan bruges til i forhold til beslutningstagning, som ligner det, man gør i en virksomhed, når man skal træffe beslutning om en ny strategi, som er en struktureret måde at vide, hvornår, hvilke typer beslutninger man skal træffe over tid. Det er det, en strategi gør. Den lægger ligesom en retning for en type beslutninger, som man har noget at holde op imod. Når man i dagligdagen står og siger, hvad skal jeg gå til højre eller venstre her? Så lægger man sig op af strategien. I har den ulempe, man skal lave det her lidt indledende, lidt mere omstændige skridt. Man skal prøve at sætte værdi i forhold til en strategi, der lægger op til at maksimere noget impact på samfund og så omverden. Jamen, så bliver man nødt til at foretage de her sådan, avancerede greb og prøve at sætte værdi på. Der har en privat virksomhed, det er umiddelbart enormt meget lettere, ikke? Fordi der er nogle priser, og virksomheden starter med at se på det, vi laver, de priser, vi tager for det. Vil folk have det, eller vil de ikke? Og så begynder man at have det som udgangspunkt til at sige, hvad vi må egentlig gode til, og hvad vi ikke er gode til. Men det er i virkeligheden det første skridt her. Det bør alle offentlige institutioner blive nødt til ligesom at tage det her skridt, fordi der er ikke en pris på ydelsen, som møder brugeren. Men det, som en biblioteksledelse, ligesom en direktion i virksomhed, er på vej til at gøre, eller kunne være med sådan en her rapport, det er i virkeligheden at initiere det her strategioplæg, som siger, baseret på den her type analyser af, hvor vi er stærke, hvor skaber vi mest værdi, ord som en privat virksomhed ville kunne bruge, jamen så laver vi et beslutningsoplæg til vores bestyrelse. Hvem er bestyrelsen i sådan en her sammenhæng? Det er selvfølgelig politikerne. Så tingene hænger jo fint nok sammen. Men biblioteksledelsen og ledelsen, dem der sidder i det daglige, det er deres ansvar at lave den her type oplæg og præsentere nogle forskellige optioner for nogle længere op i systemet. Så der er altså mange sammenfald. Når man ser på det med de briller, så er det jo slet ikke et spørgsmål om, hvorvidt skal man sætte tal på sådan noget her? Kan man overhovedet gå i den retning? Blandt de mange, mange indlæg og debatter og folk, jeg har mødt, jamen der er det sådan noget, at det her det er sådan en lobbyindsats og sådan noget. Jamen, by all means, jo flere ting og gevinster og effekter et type produkt kan have, rart. Men det er jo i virkeligheden det her strategioplæg, som er en hvilken som helst direktionspligt at lave. Altså for mig er det helt omvendt at sige, at det her udlødet, at man går ind og gør det her for at sætte værdi, for på en eller anden måde at kæmpe om nogle budgetkroner. Det her det er et spørgsmål om at have en pligt som ledelse i en virksomhed, som biblioteksleder i forhold til bibliotekerne, til at prøve at se på sin egen organisation og komme op med en måde at styrke den på over tid. Det gør man systematisk via en strategi. Nå, hvad har vi så lært nu? Hvor er de her, jeg siger, det her første skridt i hvad der kunne blive en rigtig strategi? Jamen, så har vi så lært, at fire ting, ikke? Der er en stor kanal ud til værdien i samfundet gennem uddannelse. Når man træner i at læse, så bliver man bedre til at læse, og når man bliver bedre til det, så får man mere uddannelse, og det er sådan noget, vi lever af i Danmark. Vi kan ikke leve af
i høj, høj grad over tid i sådan traditionel forstand ufaglærte job. De bliver outsourcet, og de skaber for lav værdi i forhold til de omkostningsniveau, vi har osv. osv. Så uddannelse er det, i min bedste overbevisning, de 2 milliarder, en meget, meget konservativt estimat. Så kunne vi også være rigtig gode på digitalisering. Der stiller vi langt mere spørgsmålstegn ved, om det nu er det rigtige sted at prioritere ressourcerne. Mens uddannelsesdelen giver den mening, når man træder et skridt tilbage og kigger på den. Den hænger tæt sammen med nogle bibliotekarkompetencer, den hænger tæt sammen med det, biblioteket egentlig i øvrigt laver. Så der er nok et eller andet, hvor et stort output kunne godt hænge sammen med en initial styrke. Digitaliseringen og undervisningen, omstillingen i samfundet, den vurderer vi ikke til at have en så stor effekt. Vi stiller lidt spørgsmålstegn ved, om det er i virkeligheden det, som bibliotekerne er bedst til. Hvis vi gentræder et skridt tilbage, jamen er så uddannelse, undervisning, rådgivning omkring nogle praktiske digitaliseringsløsninger i forhold til offentlig kommunikation, er det bibliotekets? Biblioteket er bredt repræsenteret alle steder. Folk godt lide at komme der. Godt udgangspunkt for at have en kundeplatform, men det er sjældent sådan, at man over tid bliver et rigtig populært sted, bare fordi man er til stede mange steder, og folk godt kan lide som udgangspunkt at komme der. Så det stiller vi spørgsmålstegn ved. Men prøv også at se, hvad man kan lære ud af sådan. Det er jo også noget med, hvad får man ud af sådan en strategiproces? Hvad er det for nogle typer resultater? Jamen, vi siger for eksempel også, hvis man skal optimere det, det er også noget, man får ud af sådan en proces og sådan en analyse. Jamen, så skulle man nok gå efter det, vi kalder de marginale brugere. De brugere, der har sværest ved at omstille sig selv, som dermed kommer lettest eller senest til den fulde digitale omstilling. Fordi det er nemlig først der, det offentlige sparer rigtig mange penge. Det er, når det ikke både skal køre med et fysisk og et digitalt system, altså med 2 separate systemer. Så det offentlige sparer faktisk ikke sådan proportionalt penge i takt med, at 20% og 30% og 40% bliver digitaliseret. Det er først, Digitaliseringsstyrelsen siger, over 80%. Så begynder vi at kunne lukke fysiske systemer ned, så sparer vi penge. Så skulle man gå ind og optimere sin indsats der, så skal man nok prøve at målrette sin kurser, undervisning og ydelser mod de her borgere, der vil være dem, der vil være senest om omstillelser. Så siger vi også, at der kunne være et udnyttet potentiale i det, vi kalder informationsarkitektur. Det er simpelthen en kerneydelse og kompetence hos bibliotekerne, eller jeg vil sige kernekompetence hos bibliotekarer, at strukturere information og sætte det i system. Hvad er det, de rigtig mange store forretningsmodeller, vi ser, Facebook og Amazon osv., deres forretningsmodel er jo evnen til at finde mønstre i enormt store datasystemer, som gør, at de bedre kan målrette tilbud til os, så vi synes, det er relevant at blive ved at komme tilbage. Vi siger, der ligger noget der, vi kan ikke sætte værdi på det, men der er godt nok noget, der lugter af nogle forretningsmodeller, der er meget i spil i dag, og hvor det er meget genkendelige ord, hvis man går ind og sammenligner ord i sådan en forretningsmodel og ord i en klassisk uddannelse. Det er jo mange ord, der går igen. Til sidst siger vi, er der et eller andet potentiale for at dyrke rummet, dyrke eneren, dyrke muligheden for at fordybe sig? Det kunne godt have sådan lidt en gamble-effekt i forhold til, der kunne en gang imellem være 20. 30. år være udklækket den største iværksætter, der grundlagde en stor virksomhed, fordi han eller hun havde fået nourished den her lidt nørdet ambition og interesse måske via et rum og en rådgivning for bibliotekerne. Der kunne være noget om det fysiske rum til fordybelsen. Igen, en type ting, vi anviser, siger, her kunne være noget, som nok vil være kernen i en strategi. Så for til sidst at sige, jamen det næste skridt burde være i virkeligheden at tage sådan en strategi færdig. Så træffer man beslutninger på nyt grundlag. Husk på, beslutninger bliver dog truffet uanset. Der bliver truffet beslutninger, men det er måske mere ugennemskueligt, når man ikke helt har et mål, en strategi, man arbejder op imod. Og hvis man følger sådan en strategi, så viser al erfaring, og man ikke har gjort det før, ja, så kan man stå med en langt, langt, langt mere styrket enhed, organisation, bibliotek og den her sammen, i den her kontekst om 10 år. Det var min måde på at forklare anvendeligheden af den her type rapport. Tusind tak, Christian. Han kan jo lige få. Christian, du nævner en række punkter, hvor der vil være nogle mulige synergier og nogle af de steder, hvor man siger, her giver det mest mening. Jeg skal bare lige have det klappet helt. Nu er jeg jo ikke økonom, jeg er blot en statskundskaber, vi har det ikke som helt fag der. Ikke? Er det, altså ud fra økonomisk perspektiv, en god brug af penge det her? Det man investerer, det man bruger på folkebibliotekerne? Det er et svært ja-nej spørgsmål. Vi ser jo, at det virker jo til at være en rigtig god brug af penge. Og det virker jo til, at vi har lagt en bund, der siger, det giver en værdi. Sådan, det svarer til at spørge folk, hvad vi betaler i skat. Det er det, man har været ude at spørge i virkeligheden. Ikke? Og så siger vi, cirka 4 milliarder, synes jeg får ud af det. Og så er det jo sådan med at sige,
jamen koster det mindre, og det gør det så, sådan overordnet set, jamen så er det jo en god forretning. Det, der så har været det spændende, for det er der, tit de fleste andre analyser stopper. Folk er tilfredse med det. De kan ikke helt sige, hvorfor, men de er glade for at bruge det, de får noget af det. Så siger vi, der ligger nogle kanaler ud i samfundet, som kommer ud over den egen glæde, brugen af det. Altså, vi løfter BNP via højere uddannelse. Så ja, jeg vil sige, og det tal er formentlig ganske, ganske undervurderet. Og vi har jo kun taget de første skridt. Man kunne gå meget mere detaljeret til værk, så man finder flere effekter. Så ja, jeg vil sige, overordnet set, det er en rigtig god forretning. Tak. Seriøst. Vi skal sådan set allerede videre til den næste runde. Det er jo sådan, som jeg nævnte for jer, at vi kører sådan tre runder af cirka 15 minutter, hvor en af vores politikere får lov til at åbne. Dermed bliver der en debat. Vi vil også gerne forsøge på at inddrage jer, så vidt det er muligt. Og vi er nu nået til det, som jeg vil kalde for runde to her, som handler lige præcis om politik, økonomi og ambitioner. Og det er manden med hjemmebanefordelen her i Aarhus, det er nemlig Rabir Sadamat, der får lov til at åbne. Og han har cirka et par minutter til at give sig sit bud. Så værsgo. Jo tak. Når jeg tænker på biblioteker, så tænker jeg jo ikke på, hvad er de? Hvordan skal vi få tilpasset funktionerne, sådan som vi har biblioteker? Jeg kigger ud på vores samfund og kigger på, hvad er det for et behov, samfundet har. Der er ingen tvivl om, at biblioteker har jo de her to, hvad skal man så sige, grundlæggende sider. Den ene, det er den traditionelle, klassiske, folkeoplysende tankegang. Og den anden, det er selvfølgelig også, hvordan vi får moderne brug af nogle af vores medborgercentre og åbne biblioteker osv. Så var der jo spørgsmålet om, hvad er de bibliotekerne giver? Så vil man så også kunne spørge, hvad er de? Hvad sker der, hvis der ikke er et bibliotek? Hvad sker der i forhold til den identitet, borgerne har i et lokalt område, for eksempel i forhold til deres lokale bibliotek? Hvad sker der i hvert fald i forhold til demokratiudviklingen? Hvad sker der i forhold til mange af de ting, der bliver innoveret, og de mange ting, der bliver udviklet på et bibliotek? Hvor mange offentlige institutioner har vi rundt omkring i en by, som egentlig danner den her neutral ramme for alle borgere? Det, der er vigtigt for mig, det er, når vi ser på den klassiske folkeoplysning, det er, at vi bliver ved med at fastholde den historiske satsning i forhold til, at folk, uanset deres økonomisk, uddannelses og etnisk baggrund, at de har lige fri adgang til at få oplysning. Vi ser jo rundt omkring i verden, hvor der ikke er den samme tanke med folkeoplysning. Vi har jo set, at man faktisk mange steder i verden, se bare Egypten for eksempel, Syrien, hvor man forsøger at skabe noget demokrati, men fordi man ikke grundlæggende arbejder med det i et lokalt område, i en tankegang, hvor folkeoplysning, hvor borgerne er oplyst omkring deres rettigheder, omkring deres muligheder i samfundet i forhold til, hvordan de påvirker, så kan man jo godt med en tanks, man kan godt med en F-16 fly få sat nogle rammer for, hvem er de, der kommer til at bestemme, men man får ikke et samfund, der er i den grad involveret i de beslutninger, der skal være. Jeg mener helt bestemt, at bibliotekerne spiller en meget, meget væsentlig rolle i forhold til hele demokratisering og fastholdelse af, at vi har et samfund, hvor borgere, politikere, dem, der betræffer beslutninger, og dem, der, hvilke beslutninger er jo kommer til at afgøre deres liv, at de er med. Så derfor folkeoplysning har en meget væsentlig betydning, og der har bibliotekerne en meget væsentlig rolle i forhold til at opfylde denne del. Tusind tak. Selv. Jeg tror, de fleste, særligt alle, der sidder ude i salen, kan være helt enige om, at bibliotek er ekstremt vigtigt. Men der er simpelthen en ting, som bliver ved med at skure i mine ører, og også sådan, når jeg læser det. Vi vil gerne det her, og det er vigtigt for os. Hvorfor bliver man så ved med at skære ned? Så vidt jeg kan læse, og alle statistikker læser, så går vi. Der er kun én vej, det går, det er nedskæringer. Og der vil jeg selvfølgelig gerne invitere andre med, og det er jo en skrækling at starte med, Joy. Men hvorfor, hvis man synes, det her det er så vigtigt, hvorfor bliver man ved med at skære ned? Det er et godt spørgsmål, og det går ud over andre rammer end for den her debat, men det handler om de vilkår, der er for hele den offentlige sektor lige for tiden. Og har været igennem, i hvert fald de år, jeg har siddet i byrådet de sidste 10 år, det er, at vi bliver pålagt stadig strengere rammer fra Folketingets side af, og vi også er i en tid, hvor vi må kigge hinanden i øjnene og sige, ikke bare på grund af økonomien, men også på grund af den måde, vi har skruet vores velfærdssamfund sammen på. Vi kan ikke blive ved med bare at skrue op for skatten. Altså, det går simpelthen ikke.
Borgerne vil ikke blive ved med bare at betale mere. Tværtimod ser vi flere og flere partier og stærkere politiske strømninger, der siger, hvordan er det overhovedet, I bruger de penge, I har fået effektivt? Det vil sige, at vi bliver simpelthen nødt til at kigge på de penge, vi har, og når vi samtidig så oplever en større ældrebyrde, det må vi godt kalde den her, altså flere og flere ældre, som vi skal have betalt for på den anden måde, jamen så bliver man nødt til at skære ned andre steder, og det er vel det, som jeg tænker, de fleste byråd har stået i på den ene eller den anden måde, og der er det netop, at kulturområdet kommer under pres. Men er det så ikke tankevækkende? Når nu hørte vi Thomas Nordahl lige før, og vi har sådan set også læst Copenhagen Economics' rapport, som viser, at den investering, man ligesom ligger i bibliotekerne, og som hvad man siger, langt stykkerne af vejen giver større læseevner, det er jo faktisk lige med en investering i fremtiden. Ligger der ikke et skisma der, Mads? Altså, vi kan jo se, at det virker. Vi kan se, at det er afgørende for vores fremtid, for vores børns fremtid, og måske også i forhold til... Jamen, det er rigtigt. Jeg vil starte med at sige, at jeg er enig med Joy, at skatten den skal da endelig ned. Men jeg er da enig. Det er da en udfordring, det her. Men det er jo tit en nedskæringsdiskurs, vi sidder i, hvor vi diskuterer hardcore velfærd for de svageste i samfundet over for så mange andre ting. Og der tror jeg tit, at kulturen og bibliotekerne kan blive udfordret, hvis ikke man forstår at fortælle den korrekte historie. En ting er at fortælle historien om, at bibliotekerne de formår at gøre samfundet bedre og tjene nogle penge og forøge BNP ved at lære folk at læse og ved at forbedre IT-kompetencerne. Men det er jo ikke alt det, der er. Jeg synes jo, Rabia har ret. Der er jo rigtig mange andre ting, hvis man taler om dannelsesbegrebet osv. Jeg synes ikke kun, bibliotekerne tilfører os værdi via læsekompetencer. Der er så meget andet, og det skal vi fortælle. Se et mere holistisk perspektiv. Hvad er det, bibliotekerne de tilfører vores samfund af dannelse, af mulighed for at lære at mestre sin egen hverdag, af sundhed for den enkelte borger? Alle de ting skal vi have længere frem, når vi taler om bibliotekerne og ser det på den brede palet. Nu vil jeg sige bare helt kort, så sagde jeg ikke, at skatten skulle ned. Jeg sagde bare, at skatten kan man ikke bare blive ved med at skrue op på, når man får brug for flere penge. Og det får vi lige i de her tider, på grund af den måde, vores befolkningssammensætning er sat sammen på. Så vi bliver nødt til at kigge på den måde, vi bruger vores penge. Og der tror jeg, at kulturområdet står i en helt særlig udfordring. Jeg tror ikke på, at det er nok, undskyld, jeg siger det, bare at sådan appellere til, sådan at folk skal føle, at det her det er et sted, som giver mening. Vi bliver nødt til at bevise det benhårdt, for jeg oplever borgere, der siger, det er da meget lettere, helt ærligt, nu kan jeg købe bogen ned i supermarkedet. Hvorfor i alverdens rige lande skal jeg så bevæge mig ned på biblioteket? Det er der heldigvis rigtig mange, der gør. Men vi bevæger os ind i et sted, et samfund, at jeg kunne godt være lidt bange for jeg er klassisk uddannet, hvor at det er færre og færre af dem, som har rigtig mange penge, der kan se ideen i at have et velfærdssamfund. Og de kommer til at fortryde det den dag, det ikke er der. Men det kan vi som ambassadører for det samfund, der er, ikke bare læne os tilbage og så vente på. Vi skal ud og bevise værdien, inden at de holder op med at have lyst til at betale. Rabia? Jamen, jeg tror, at det handler jo så i sidste ende jo også om prioriteringer, også lokalt. Der er jo ingen tvivl om, at når man diskuterer de store budgetter, og at der kommer nogle velfærdsområder, som presser sig på, jamen så har man jo tendens til at skynde sig og lægge nogle penge i, at det er nu her, vi løser det, men at vi faktisk ikke ved, at vi kommer også ved at tage noget et andet sted fra, at vi faktisk kommer til at tisse, ligesom at tisse i bokseren. Fordi de her, de skal jo også ses som et velfærdsydelse. Biblioteker og kultur er en vigtig del for at bevare de her en god investering i forhold til at spare samfundet i fremtiden. Og der er vi jo nødt til som politikere og lokale jo også være med til at italesætte den velfærdsværdi, der ligger i de her, den dannelsesværdi, der også ligger i, at vi har velfungerende. Jeg synes faktisk, at vi har et rigtig, rigtig godt eksempel her fra Aarhus. Der skete nogle nedskæringer, og vi skal til at lukke et lokalt bibliotek, Aarhus-biblioteket. Jeg kan love jer for, at der har vi i Aarhus, i vores, jeg tror egentlig, de har slået det med 7 tommers søm, hvad biblioteket betyder som andet end et sted, hvor man kommer og låner bøger. Jeg tror ikke, der er så mange politikere i Aarhus Byråd, der tør i dag komme og sige, der er et lokalt bibliotek, som den vi har i Aarhus Biblioteket. Men det er jo fordi, at borgerne kan jo se, hvor meget de har af betydning for samfundet og for den udvikling, der er i et lokalt område, at politikerne har været nødt til at gå ind og omgøre beslutningen. Og så har vi jo ikke siden hørt om nogen, der gerne vil lukke nogle biblioteker. Det skal jeg jo ikke opfordre til, at der er nogen, der gør, men... Ej, helst ikke. Det er vist ikke derfor. Mads, lige inden du får ordet. Jeg hører igen, at I er enige om, at det er en ekstremt vigtig opgave, og den faktisk løfter meget mere, end det vi lige udenbart ser.
så bliver jeg stadigvæk nødt til at vende tilbage til, hvorfor man så holder op med at prioritere det så meget. Hvorfor er det, vi strammer på det? Jeg kan godt forstå, at der er mange hensyn, man skal tage. Men hvis vi ser den værdi, det skaber, og den, I også har talt for, den yderskab, hvad er det så, der sker? Er der et eller andet element af, at biblioteket, som vi kender det, er blevet så fast en del af os, at vi lidt har glemt det, at det er der jo, de kan godt nå lidt mere. Mads, hvad tænker du der? Er det blevet sådan en fast del af os, nærmest af vores historie, at vi ikke sådan lige... Jamen altså, der kan være mange grunde til det. Nu skal jeg sige, vi har ikke scoret på bibliotekerne, mens jeg har været rådmand, så det er også kun i et år. Men det kan da godt være, at det bliver en fast del, men igen, så lad os sige, det er jo en velfærdsdiskussion, hvor der er jo rigtig mange ting, der kan betale sig at investere i. Og hvis man skal spare på en bred palet af ældre, handicappede, de mest socialt udsatte i vores samfund, så ved vi da også alle sammen, at politisk gangbarhed, det er der i hvert fald ikke i at begynde at skære alt for meget på dem. Og vi kan se på diverse lister, når vælgerne de skal ytre sig om, hvad de helst vil skære på, hvad der mindst vil skæres på, jamen så er kulturen noget af det, som folk de synes mest spiseligt at skære på. Så det er måske også bare en politisk holdning, stillingstagen til, at det er der, man får færrest lusinger. Så derfor bør man måske også tælle lidt op. Jeg vil bare lige repræsere i forhold til Joy og sige, jeg er enig i, at det nytter ikke noget bare at holde skåltaler og komme med følelsesladet udbrud omkring bibliotekerne. Man skal vise handling, og man skal gøre sig selv relevant i det moderne samfund i forhold til bibliotekerne, hvis de fremover også skal være relevante for borgerne. Og det er noget af det, vi taler om i Aalborg i hvert fald. Vi siger, at de klassiske biblioteker var måske en samling af bøger. Fremover skal det måske være et samlingssted. Så de fysiske rammer, de bliver ikke irrelevante. De bliver bare moderniseret ind i den kontekst, vi lever i i dag. Og på samme måde med indholdet, så skal man måske tænke rigtig meget. Det handler ikke kun om at udlåne bøger, og det ved jeg, I alle sammen jo godt ved. Men arbejde med at understøtte mestring eller sundhedsbegreber og alle mulige andre nye ting, så man redefinerer og gør biblioteket interessant i en moderne kontekst for alle vores borgere. Det tror jeg er så vigtigt, fordi hvis man tror, at man er færdigudviklet, så er man mere færdig, end man er udviklet. Og det er bare så vigtigt at holde fast i. Tak. Er der nogen ude i salen, som vil lyst til at spille noget ind i den her type af lige præcis det her emne her? Jeg ved godt, den første person, det er altid det sværeste spørgsmål at stille. Bare rolig. I er blandt venner, så vidt jeg ligesom kan mærke her. Der sker ikke noget. Der er bare en, der altid lige skal gå forrest. Og så plejer det ligesom at boble videre her. Nu snakker I om, at alle de her sociale opgaver, som biblioteket har. Christian Eldeliga, han har lavet en glimrende rapport om bibliotekerne og social kapital, hvor han også snakker om bibliotekerne som kilde til mental sundhed. Hvordan kan det være, at det stadigvæk kun er penge fra kulturområdet? Skal man ikke længere begynde at finde penge på sundhedsområdet, på socialområdet i stedet for? Ja, interessant spørgsmål. Biblioteket løfter flere opgaver på tørs af paletten, det har jeg synes allerede sagt. Hvorfor er det kun penge fra det ene sted? Skal vi give Joyful lov for nu? Altså. Det vil jeg bare gerne give et kort bud på. Jeg havde egentlig tænkt mig at gemme det til den næste debat, som handler om, hvordan bibliotekerne kan spille sig på banen. Fordi nu nævnte jeg jo selv de udfordringer, der er omkring, altså at vi bliver flere og flere ældre, der har flere og flere behov for hjælp fra sundhed eller fra socialsektor på en eller anden måde. I Roskilde Bibliotek, der har man jo for eksempel gået aktivt ind i den udfordring og lavet noget, der hedder Age Force, hvor man prøver på netop at få aktiveret de ældre og gå ind og sige, at ensomhed kan være driver for sociale udgifter eller sundhedsudgifter senere hen. Og der er jeg da fuldstændig enig i, der tror jeg godt, at man kan begynde at diskutere, hvor er det tingene skal ligge henne. Men det kræver, at I selv går ind og siger, her kan vi faktisk også spille os på banen. Og I skal også i det felt kunne dokumentere. Fordi hvis der er noget, sundhedssektoren og den sociale sektor lige nu bliver domineret af, så er det netop evidensbaseret ting. For der er så mange alternative behandlere, var jeg lige ved at sige. Og der skal I altså være skarp på, hvad det er, I kan komme med. Rabir først, og så Mads. Det er bare i forhold til her medborgercenter tankegangen. Den har vi jo i Aarhus jo faktisk store succeser med os. Også i forhold til, hvordan vi i højere grad involverer borgerne til os at være med til at løse nogle af de her udfordringer i samfundet, som også kan have sundhedsmæssige værdier. Vi har jo også, nogle af vores medborgercenter er faktisk danner ramme for, at der er sundhedstjek, der er også medborgercenter, vi har, hvor de lokale er med til at innovere nogle ting. Jeg vil faktisk også opfordre til,
at man i højere grad involverer borgerne i højere grad til også at være med til at skabe de funktioner, der også skal være, altså den her berettelse af biblioteket. For eksempel har vi noget, der hedder borgerbudgetter, hvor at borgerne er med til at bestemme, få lagt nogle budgetter ind til, at borgerne faktisk selv kan være med til at bestemme, hvordan de her penge skal bruges på os på biblioteker og medborgercenter for at udvikle. Ja. Nu er jeg faktisk rådmand for en ny forvaltning, vi har stiftet i Aalborg, der hedder Sundheds- og Kulturforvaltningen, hvor vi faktisk sætter fokus på det her samspil mellem sundheden og kulturen. Og vi arbejder rigtig meget med det dobbelte kram lige for tiden. Altså hvor det klassiske kram, det var kost, rygning, alkohol og motion. Så er der kommet nogle nye strømninger inden for sundhedsvidenskaben, der går på, at man godt kan være kernesund udenpå, men hamrende mentalt usund. Så det dobbelte kram, det er kompetencer, relationer, accept og mestring. Og det synes jeg er noget af det, som bibliotekerne i høj grad er med til at løfte. Men når det så er sagt, så prøver vi også at sætte en masse initiativer i gang, men Joy har jo ret i, at det er to forskellige paradigmer, der crasher her. Det handler rigtig meget om evidens. Så når I laver nogle tiltag, der går ind og understøtter sundheden eller det sociale, så skal I også hele tiden tænke på at være med til at bevisliggøre, hvad det er for en effekt, det giver. Det er jo det perfekte oplæg til næste runde, som lige præcis handler om den her, hvad kan man sige, nu kalder vi det for den politiske interessevaretagelse, men man kunne jo også godt kalde det branding, siger det ikke så meget, men det handler jo om blandt andet at bevise sit værd. Det kan man jo blandt andet gøre via målinger, man kan gøre det via rapporter, men Mads, det er dig, der har åbningsreplikken på det her, ja. Den her runde. Jeg synes, vi har allerede kommet lidt ind på det, og der var også en glimrende præsentation af rapporten her i dag fra starten af. Jeg synes, det er vigtigt overordnet set, at man tør at gå ind og måle på sig selv og evaluere på sig selv, og det vil jeg da gerne takke jer for, at I tør gøre. Det er vigtigt at se på andet end bare antallet af udlån og besøgstal, og også at se på, ligesom i rapporten, hvor meget man understøtter IT-kompetencer og læsefærdigheder osv. Men jeg er lidt ambivalent over for rapporten og den her tankegang som helhed, fordi jeg synes, at bibliotekerne de indeholder så meget mere, og jeg vil gerne appellere til, at man også tænker, at det er et meget mere holistisk perspektiv, hvor man har fokus på blandt andet dannelse, det dobbelte kram, sundheden og alt det andet, som man også kan gøre. I skal lade være med at lade jer presse ned, synes jeg, i sådan et typificeret McKinsey-paradigme, hvor alt det skal presses ind i diverse regneark med plusser og minuser foran, fordi der er også så meget andet, som bibliotekerne kan, og det kan være svært at måle på, men det er vigtigt for mig at se, at I også får fortalt den historie, og får lavet måske en kvalitativ analyse, som supplerer den her rapport, så I kan se, at det er ikke helheden, det er en del af helheden, men bibliotekerne kan også meget mere få fortalt narrativen om, hvordan man hjælper borgere med ensomhed, hvordan bibliotekerne er en kulturel smeltedigle, og alt det andet, som I gør. Så selvfølgelig skal I ture gå ud og måle på jer selv og evaluere, men det er bare ikke et blik af helheden. Og derfor så tror jeg ikke på, at man kun kan sætte kroner og øre på biblioteker. Man kan gøre det, og det er en vigtig del af diskussionen, men det skal I ikke stille jer tilfreds med, fordi bibliotekerne kan også meget mere end det. Det kalder næsten på en kort replik for dig, Christian. Ja, det er jo egentlig kernen af, at nu begynder det at blive rigtig, rigtig spændende. Bibliotekerne kan meget mere, men spørgsmålet om de skal meget mere. Der er en meget, meget fin skillelinje der, fordi bibliotekerne, når jeg hører sundhedstiltag noget eller andet, så ser jeg for mig det vil være en udslag for mig. Nu prøver jeg at holde mig lidt til det her strategikoncept, jeg lagde op før. Og det er ikke fordi, det skal se sådan hårdt og koldt, men det er for at holde en retning på en måde at tage beslutninger på. Og hvis jeg stod for biblioteket og sagde, nu skal vi til at lave sundhed, nu skal vi være et medborgerhus, vi skal sørge for mental sundhed, der er en række andre ting, som vi virkelig skal stå for, så vil jeg sige, det var en type beslutning, jeg ville tage efter en strategiproces, hvor jeg havde konkluderet, at jeg var ved at være lukket for business på min traditionelle tilgang til tingene. Jeg blev nødt til at genopfinde mig selv drastisk. Og det kan godt være, det svaret. Men i virkeligheden, så den rapport her, den er eksempel på noget af det, man siger, at der skal jo kigges i de næste skridt, hvis man skulle lave det her i videre til et egentligt beslutningsoplæg, jamen så skulle der kigges på alle de der andre dimensioner, som vi kan observere biblioteker, løser nogle mentale ting, og er sundhedscenter eller forsamlinger osv. Og så skulle man i virkeligheden gå ind og kvalificere og blive klogere på, skaber vi meget værdi der, eller er det noget, vi også jer rigtig gør, men hvis vi skulle være rigtig skarpe, og vi skulle slanke os, og vi skulle så være stærk på det, vi var stærk på, var det så lige præcis det, vi ville være skæret fra? For det kunne også godt blive resultatet, men det kunne også godt blive, at det viser sig, at de ting, dem har vi bare aldrig tænkt over, men de ligger i lige linje fra det, vi gør i forvejen. Så det er i hvert fald en farlig ting at sige, at man laver umiddelbart ting, som ikke passer med det, som man er stærk til at gøre i forvejen. Men det er helt urelateret. Men Mads, jeg bliver simpelthen nødt til lige at spørge dig om ting her, fordi man kan sige, at jeg hører, hvad du siger, og bibliotekerne indeholder meget mere. Det er jeg heller ikke enig med dig i. Men
Men man vil bare sige, at der vil et paradigme, en trend gående på, at man skal have mere for den sidste krone, og der skal være effekt for det, vi laver. Så det, jeg ser det som, er jo et udtryk for, at nu har man sagt, okay, det her har været vanskeligt. Vi bliver ved med at blive ramt på de tilskud, vi gerne vil have for at skabe det bedste bibliotek, som gør så og så meget. Nu bliver vi nødt til at vise værdien i det. Det er vel meget fornuftigt? Ja, det er meget fornuftigt. Det kan jeg kun bakke op om. Og det er også derfor, jeg siger, at man skal brede det ud og vise alle de forskellige ting, det kan. Og der, hvor man laver visioner, det er jo både her, når I er samlet alle sammen, men det er jo også ude i kommunerne, hvor vi laver visioner for, hvad det er, vi vil lokalt med vores biblioteker. Vi har lige lavet en ny vision i Aalborg, og den overordnede vision for den vej, vi vil gå, den overordnede målsætning, det er faktisk, at vi vil understøtte borgernes livsmestring, således at de kan udføre deres fulde potentiale, fordi bibliotek er en institution, som er åben for alle, en neutral base, hvor, som jeg sagde før, en kulturel smeltedigel, hvor rigtig mange forskellige borgere kommer og føler sig trygge, så de har også muligheden for at tage forskellige emner op, som for eksempel ensomhed og så videre, give indhold i mange menneskers liv, så vi har en institution her, der er helt unik, som mange folk har et specielt forhold til, og anerkender som værende en neutral område. Der kan vi altså løfte rigtig mange opgaver, som vi ikke gør i dag. Joy markerede først, og så Christian bagefter. Jeg synes faktisk også, at Mads sagde det meget afbalanceret. I skal gøre det, og det synes jeg også, den forrige diskussion et eller andet sted afspejlede, at det er vi i hvert fald på tværs af partierne her enige om, at I bliver nødt til at gøre det her. Hvis jeg skulle sætte sådan et eksempel på, hvorfor det er så vigtigt, at I også gør det, samtidig med, at I holder fast i det, der er i kernen, samtidig med, at I fokuserer på de ting, der ligger inden for det, som I er bedst til, så er det fordi ellers, så når jeg er lidt provokerende her, når vi snakker økonomisk debat, nogle gange ikke kan lade være med at sige ældrebyrde, så er det fordi, at når man taler økonomi, så på trods af alle de ressourcer, der ligger i den ældre befolkning, vi har, så er de økonomisk en byrde. Tænk så, hvis nu I ikke gik ind og udfordrede økonomerne på de økonomiske termer, og så blev det til en slags biblioteksbyrde. Det ville da være det skrækkeligste i sådan en interessevaretagelse at blive brandet som det. Så skulle I ligesom Ældresagen og alle andre op ad bakke til at genopfinde alle de gode historier. Tag den nu, inden at I når dertil. Og det handler om både at værdisætte og så blive ved med at udvikle på de styrker, som ligger i maven, hvor man instinktivt tænker, ja, det er meget godt at have et bibliotek. Det er det, der gør lokalsamfundene går fakkeloptog, når vi overvejer at lukke en lille afdeling og des lignende. Ikke? Der skal være lidt af begge dele. I kan ikke kun stole på fakkeloptogene, for der er den tendens, og den bliver større, desværre, blandt andet i min verden, fordi at der er flere og flere, som har penge nok til at sige, nå ja, hvad rager det mig? Og det kommer de til at fortryde. Vi er jo i den enestående situation, at biblioteket er her, ikke byrden, men væsenet er her. Så nu får ordet om 2 sekunder, Chris. Så kan jeg faktisk godt tænke mig, at når nu vi er her alle sammen, kunne vi så ikke prøve, så har I nemlig lidt tænketid, mens Christian han taler, på at sige, okay, hvor og hvordan skal vi værdisætte det? Altså, hvor skal der ellers slås ned på? Hvis I kan prøve at komme med et par konkrete eksempler, så sidder salen her jo klar til at grifle ned, tænker jeg, og sige, det er det, vi gør. For det lyder som om, I har manglet noget også fra bibliotekerne. Så kan vi skabe en lille dialog. Det var et kort spørgsmål, fordi jeg synes, det er super spændende det, som Aalborg har gang i. Det var et spørgsmål til dig, Mads. Tak med, at I tænker, at biblioteket understøtter de her lidt nye typer områder, du nævner, og den dobbelte kram. Forestil dig så også, at der skal være nye typer fagligheder og kompetencer ansat på bibliotekerne? Det er jo det, vi skal til at finde ud af. Men i og med, at vi har en forvaltning, der også arbejder med sundhed, så har vi rigtig mange fagligheder, som kan gå ind og understøtte. Så den har vi faktisk løst i hele vores organisering i kommunen, vil jeg sige. Men altså der er, nu kan jeg lige tale videre, mens I tænker om, men jeg synes, der faktisk er nogle vigtige ting i forhold til den mentale sundhed. Nogle tal, som jo bare viser, hvor stort det er det her. 48% af alle førtidspensioner i Danmark, de kan rettes tilbage mod dårlig mental sundhed. Og 50% af alle langtidssygefravær i Danmark, det kan også rettes tilbage mod dårlig mental sundhed. Så økonomien, den skal nok kunne bevises lynhurtigt, hvis vi går ind og bare løfter nogle få opgaver. Se, hvad ensomhed det belaster Danmark med osv. Der er så mange udfordringer, og den nye folkesygdom, det er jo stress og depression. Altså det er jo så oplagt, at man på sådan en neutral, anerkendt grund som biblioteket går ind og løfter nogle af de opgaver. For her kan folk være til stede, uden de hele tiden bliver belastet. Her kan man møde en neutral person. Så jeg synes, at mulighederne er mange. Men skal bibliotekarer til at være stresscoaches, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, de skal. Nej, det synes jeg ikke, de skal. Men hvis et fagligt samarbejde med en sundhedsforvaltning, så kan man løfte rigtig mange opgaver. Yes. Men bibliotekaren kan godt være en objektiv person, ja, der går ind og sikrer, ligesom i Aalborg, at man har sådan en ensomhedsbænk, ja, som Røde Kors har stillet, ja, til rådighed. Ja. Så kan man sige, yes, kunne I ikke sætte jer derned og tale sammen? Og så har man nogle metoder, der initierer, at folk faktisk, ja, begynder at tale sammen. Ja. Så der kan man godt understøtte noget af det. Ja. Rabir, og så Joy.
det vil jeg sige, altså det er jo noget, vi faktisk gør i Aarhus og har gjort det faktisk allerede en del år, og det virker også i samarbejde med nogle af de andre afdelinger og områder i forhold til os at se på altså den her mental sundhed og få borgerne til også at medvirke. Jeg har en anden ting, hvis jeg lige må skyde ind i forhold til. Der er jo også en kæmpe udfordring i forhold til, hvad er det, hvad er altså hele public service udfordringen? Altså, vi skal også levere den her alsidighed og hvad hedder det, kvalitet og så videre. Der er jo en udfordring i samfundet i forhold til, at i dag er vi jo ikke længere, altså er borgerne jo ikke længere passive modtagere af informationer. Folk går ind selv og søger. Der er jo ikke så mange, der læser avis efterhånden. Altså, der er jo ikke så mange, der går ind og sætter sig ned og siger nyheder. Hvad er det for noget viden, vi får i samfundet? Hvad er det for? Hvordan bruger man den her viden? Altså, det er jo også et område, hvor folk jo egentlig bliver, ja, de bliver mentalt stresset af, og hvad skal man så sige, der kommer en masse misinformationer til folk. Hvordan går vi ind også og fylder mere af den rolle der, som handler om, at folk, der er gået fra at være passiv modtager af nogen, der sætter noget kvalitet til, at bibliotekerne faktisk også kan være med til at spille den her rolle. Vi har inviteret forfattere, vi har inviteret nogle fagfolk også på biblioteket. Altså, der er jo mange ting at tage fat i, som, hvor behovet jo egentlig vokser i kraft af den udvikling, der er i samfundet. Joy, og så er der et spørgsmål fra salen. Ja, det er givet ind. Enig med forrige taler? Ja. Godt. Værsgo. Tak. Kan vi lige få et navn på, det tror jeg. Ja, Georg Bull fra Sydslesvig, hvis man ved, hvad det er. Joy, du siger flere gange, at det er vigtigt, at bibliotekerne viser, hvad de kan. Men hvis visionerne skal, altså strategi og visioner, er vi nødt til at skille ad. Altså visionerne må da komme fra politikerne eller fra den politiske sektor, og så må strategien komme derudfra. Så jeg synes, I stiller det lidt på hovedet, når I stiller det op på den måde. Det var sådan set for at få det afklaret. Ja, det var fordi, at spørgsmålet jo her var, giver det mening at måle bibliotekerne i forhold til den politiske interessevaretagelse? Og der vil jeg sige, ja, det gør det. Fordi at ellers så vil det i min verden, så vil definitionen af jer i økonomiske termer blive defineret af økonomer, hvis ikke I også selv går ind på banen. Jeg har en byrådskollega, der plejer at sige, og han har sagt det så tit, så det hænger fast på nethinden, at vi politikere er jo ikke profeter. Altså, det er jo ikke sådan noget med, at vi går ind, og så får vi en åbenbaring, og så ved vi, det er sådan, det skal være. Vi bliver inspireret. Vi bliver inspireret. Vi går ud i samfundet, og vi lytter til borgere, vi lytter til økonomer, vi lytter til fagfolk, og vi lytter til forvaltningen. Og så lytter vi til vores egen politiske mavefornemmelse. Og så træffer vi nogle beslutninger på baggrund af de penge, vi har til rådighed. Og der betyder det altså også noget i den politiske interessevaretagelse med de trends, vi ellers ser i samfundet. Det er det, jeg prøver at sige. Ja, der giver det mening, at I også er proaktive. At I ikke bare lænder jer tilbage og siger, at om politikerne kommer med en storslået vision, og så skal jeg bare levere den. Det her demokrati, det har vi, så vidt jeg ved, altid været sådan lidt en vekselvirkning. Vi er på vej ned i bunden. Der er spørgsmål dernede. Martin Lodskorlet fra Ikast Brande Bibliotek. Det er ikke et spørgsmål, det er en kommentar. Er det okay? Nej, det er sundhedsaspektet, vi talte om før, om biblioteksfolk kan noget om sundhed. Der i Ikast Brande Kommune, der har vi arbejdet med sammen biblioteket og kultur og sundhed de sidste 6-7 år, noget i den retning. Og noget af det, vi har gjort, det er at lave guided fælleslæsning, inspireret af noget, der hedder Læseforeningen i Aarhus, hvor vi laver læsning med demente og folk på plejehjem osv. Det er biblioteket, der betaler det. Men der tænker jeg meget på den norske professor før, der sagde, at vi skal handle, og så kan vi se, hvor kloge vi bliver bagefter. Det er faktisk den model, vi har brugt her. Vi har lavet dokumentarfilm sammen med sundhedsområdet. Den største dokumentarfilmsucces, vi har haft, det var visning af fra en film fra et hospice på Sjælland, hvor der kom 120 mennesker, og halvdelen af dem, det var vågekoner og hjemmesygeplejersker og almindelige borgere, så, hvor vi betalte halvdelen af gildet hver til annoncering og den slags enkle ting, men alligevel det er et samarbejde, og det bliver annonceret som et samarbejde udadtil. Den sidste variant, det er noget, vi har på Nørre Snede skole. Hvis nogen af jer er lærere, så I måske set de sidste numre i folkeskolen, hvor Peter Høgh, forfatteren, han har et forløb, hvor det handler om at,
at kunne fortælle fortællinger selv, og om at læse, og om at gøre det sammen med andre. Det relationelle spiller en rigtig vigtig rolle der. Men tilbage igen i forhold til biblioteksfolk. Det biblioteksfolk kan, det er noget med litteratur. Og det er der, vi har en kompetence. Og det bliver jo diskuteret meget, at man skal værdisætte den, og skal man måle, at det er godt at læse, og det kan vi ikke vælge vrede. Men jeg synes, vi skal tage den her sidegevinst med, at det at læse litteratur og forstå litteratur, det bliver man altså klogere af. Som Svend Brinkmann sagde på IKAS Bibliotek forleden dag i forbindelse med Stå Fast. Han har et af kapitlerne der. Læs en roman, og lad være med at læse selvhjælpslitteratur, drop selvhjælpslitteraturen. Det er virkelig det handler om. Og det er ikke ny vi på den måde. Tak. Så med lidt fremtid og også lidt nu, så er vi så småt nærmer vi os afslutningen her. Lige inden jeg giver ordet til Joy, så kan jeg ikke lade være med at tænke det her omkring måling og værdisætning. Det må lidt være en lækkerbisken som for en konsulent, Christian. De taler om flere målinger og ønsker. Nu her, mens Joy får lov til at tale om, kunne du prøve at lige stå og grifle ned, hvilke områder kunne man egentlig kaste ud i at måle på for at vise en yderligere værdi i biblioteket? Så du får en lille opgave, og så får Joy sådan set ordet. Vi nærmer os jo afslutningen på debatten, og derfor skal vi nu kigge lige ud i fremtiden. Værsgo. Jamen, hvis jeg skulle sige noget om fremtidens bibliotek, så har vi jo lige haft to debatter, der handlede om den benhårde virkelighed, vi står i nu, økonomisk og politisk. Så når man taler om fremtiden, så er det jo altid gisninger, og derfor vil jeg gerne starte med et par metaforer. For mig at se, så skal fremtidens bibliotek ture og lukke underholdningsorkestret. Fremtidens bibliotek skal lave en 1864-serie, og fremtidens bibliotek skal blive beskyldt for både at være mainstream med på moden og oldnordisk gammeldags i sin insisteren på at være nørdernes rum til fordybelse og dannelse. Hvis man skal gøre det mere konkret, så vil jeg sige, at fremtidens bibliotek meget skal stå på de fire grundsten, I har i dag om læring, inspiration, møder og skabelse, fordi de er grundsten for dannelse, men de kommer til at være i endnu hurtigere forvandling. Jeg tror, I kommer til at få nye opgaver fra andre dele af det offentlige, fordi at man kan se værdien i at lægge de opgaver over i det dannelsesrum, I skaber. Det kan handle om borgerservice, det kan handle om folkeskole, det kan handle om kultur, arrangementer, sundhed, museumsdrift. Men det er vigtigt, at I som biblioteker udfordrer, er proaktive i at sætte de her opgaver i det rigtige perspektiv, og også sætte grænser for, hvor det er, jeres faglighed er. Så hvis det er borgerservice, så er det mere som medborger end som myndighed. Hvis det er folkeskole, så er det mere som inspirator end som underviser. Hvis det er kulturarrangør, så er det mere som ramme for foreninger og andre, end det er som primærarrangør. Eller se jer som inkubator for de skæve, som endnu ikke er blevet mainstream kommercielle. Det er som demokratisk fødselhjælper for de nye medier, men på skuldrene af den gamle bog, der jo kunne skrive, ligesom Mark Twain, at rygterne om min død er stærkt overdrevet. Det er sundhed uden at blive behandlingssted, det er museum uden at blive historikere, og det tror jeg på, I kan få lov til, hvis I har styr på driften, formål de kernekompetencer, den faglighed, I har, og I så selv tager initiativ til at bringe den i spil i forhold til resten af samfundet. Hvis besparelserne fortsætter, så er det ikke kun politikernes skyld, det er ikke kun samfundets skyld, så er det også fordi, at I ikke har turde lukke underholdningskæsteret, at I ikke har turde lave en 1864-serie, og I ikke har fundet balancen imellem mainstream og nørd. Fordi enhver public service institution skal ture prioritere det, som er blevet så populært, at det kan bære sig selv. Skal ture at skabe en debat ved at udfordre en politisk bestilling, og skal kunne finde sit eget balancepunkt imellem at være for alle og tilbyde noget unikt. Ja, tak. Vi åbner op lige. Jeg skal bare lige, Jordan, en ting, jeg stod og tænkte over undervejs her. Jeg hører alt, hvad du siger, og det er jo ekstremt vigtigt, at man får sin, hvad kan man sige, kernefortælling, identitet på plads. Og det, der skal der nok skæres nogle ting væk, hist og pist. Men jeg tænker også, er det ikke også fordi, at I som politikere også giver dem nogle opgaver, så biblioteket skal favne enormt bredt, og måske derfor har tabt noget undervejs inde i kernen? Jeg synes ikke, bibliotekerne har tabt noget som helst, som jeg oplever dem.
Men jeg er enig i, at vi skal have en debat om, hvad er det, kernen er? Og hvor er det, det bevæger sig hen? Og der frygter jeg bare også nogle gange, når jeg hører den her debat netop, at det bliver sådan, jamen vi skal være der, hvor de unge er. Vi skal være siger, der, hvor alle siger, de nye medier jeg er. Jeg tabte, men du siger, jeg kan ikke nødvendigvis, jeg ved ikke, om du bruger ordet, kan ikke mærke jer, men I skal være mere til stede, siger du. Jeg siger mere at være proaktiv i at definere jeres eget rum. Når jeg laver de her metaforer og prøver på at drage parallellen til DR, så er det jo netop fordi, at alle har en holdning til de her ting. Og når de lukker underholdningsorkestret, så protesterer folk. Og pludselig så opdager vi, hov, jamen der er faktisk opbakning nok til, at det kan bære sig selv. Og så går det måske alligevel. Det ved vi ikke endnu. Men alligevel, man skal turde gøre det. Fordi hvis man bare fortsætter med alt det, der har været en succes hidtil, så er det, man måske mister sig selv undervejs. Fordi så prøver man på både at være det, man var, og samtidig blive noget, som kommer. Rabia? Som jeg startede med at sige i indledningen, at det handler jo om, at når jeg som politiker går ind og kigger på, hvad er det, der berettiger, at vi har biblioteket, så går jeg ikke ind og kigger på, hvorfor skal vi have biblioteket. Jeg går ud og siger på samfundet og de funktioner, og den rolle, den spiller. Jeg er helt enig i, at det handler også om at være proaktiv i forhold til at komme med noget, som skal være. Og der er jo rigtig meget at tage fat i, fordi hver gang der tages en opgave, så er der rigtig mange opgaver i samfundet, som egentlig er vigtigt også, at de bliver løst i de her neutral mødested for borgerne. Men det handler så også lidt om ressourcer. Fordi vi forlanger jo selvfølgelig også, eller vi kræver, at medarbejderne i forhold til bibliotekerne, de er proaktive, de er med det ene og det andet sted, så handler det jo også om, at de faktisk også får de muligheder, de rammer. Jeg synes, det er ikke fordi, at nu skal jeg jo tale så meget Aarhus, det er jeg også glad for, men jeg synes, vores medarbejdere i Aarhus, de dygtige medarbejdere på biblioteksområdet, de har ført os gennem en fantastisk rejse de seneste år, og som har gjort, at vi faktisk er blevet rigtig inspireret, både fra landet, men også internationalt, i forhold til, hvordan bibliotekerne udvikler sig, også i forhold til medborgercenter, i forhold til den måde, vi inddrager borgerne på, og får borgerne til at være med til at udvikle og innovere, og ikke bare få noget, men faktisk også skabe en værdi for hele samfundet. Altså også borgerne og bibliotekerne er med til at sætte gang i nogle ting, som faktisk direkte og allerede tidligt, man kan se resultaterne af, og det kan man jo se i rigtig mange lokale samfund rundt omkring i bibliotekerne. Og det handler så også om at møde de mange mennesker, engagerede brugere, der bruger bibliotekerne, og de medarbejdere, fordi de er, altså, da vi var ud i forbindelse med vores lokale biblioteks- og borgerservice- og bibliotekspolitik, det var utroligt så meget forskelligt, der kan være, og variationer i forhold til, hvordan man ønsker, et bibliotek skal være i et hvert lokalt samfund. Så derfor vil jeg også sige, at der selvfølgelig er nogle over det, men der er også mange forskellige nuancer i forhold til, hvordan man gerne vil have, biblioteket skal være med til at udvikle og løfte. Mads, så er Michael. Ja, nu handler det om bibliotekernes fremtid, og jeg tror, der var tilbage i 0'erne, der var sådan en talemåde, der hed, at biblioteker og pølsevogne, det var en uddøende race. Og det synes jeg da i hvert fald, at bibliotekerne har vist, at de er bestemt ikke en uddøende race, fordi de har formået at forandre sig og tilpasse sig det samfund, som er. Og jeg synes jo, det er noget af det, der er interessant i rapporten, og det skal jeg virkelig hyldes for, at I tager det ind, at noget af det, som gør bibliotekerne så vigtige i fremtiden, det er også den hyperkompleksitet, vores samfund det er en del af, hvor der kommer informationsstrømme hele tiden fra alle mulige sider, fra Google og jeg ved ikke hvor, og vi bliver nødt til hele tiden at kunne finde ud af at selektere, hvad er rigtigt og hvad er forkert, hvad er noget absolut nonsens og hvad er eksakt videnskab. Og der er bibliotekar jo en fantastisk uddannelse her omkring sig, en fantastisk faglighed, for de kan hjælpe os med at selektere det, både i det private erhvervsliv, men også generelt i vores hverdag. Når jeg som studerende på universitetet skulle hjælpe med at søge, eller have hjælp til at søge, så gik jeg der på biblioteket, for jeg kunne kun finde ud af at bruge Google. Der kunne jeg få hjælp i min hverdag, og det er jo ikke kun universitetet, det er jo i hele vores samfund, at vi i fremtiden, er det jo ikke et problem som i gamle dage at finde viden, det er et problem at begrænse viden, og der synes jeg bare, at bibliotekerne har en enorm god rolle at spille. Vi nærmer os så småt afslutningen på debatten, og dermed også frokosten. Der er stadig mulighed for at nå at stille et enkelt spørgsmål. Man kan lige summe lidt. Christian, jeg gav dig en lille opgave, inden at vi begyndte diskussionen med fremtidsbiblioteker. Hvad siger du? Jeg siger, når man skal lægge, hvis man skal gå skridtet videre og lave den her strategi. Den strategi, som i virkeligheden, måske en anden måde at formulere det på. Når man har en strategi, så ved man, hvad man skal sige nej til. Det er lige så vigtigt, og det er ekstremt vigtigt med den her diskussion, den her kontekst, vi står i med, skal vi lave digitalisering, skal vi lave sundhed. Så jeg vil starte med at tage alle de ting, som bibliotekerne synes, at de laver som en ydelse. Et eller andet, som, hvor I står og leverer noget over til en anden bruger, der får et eller andet. Så jeg vil nævne sådan noget som sundhedsdelen.
biblioteket som delecentral. Altså det at låne bøger, er det noget mere end bare at låne bøger? Kunne man låne alt muligt? Er der en kompetence gemt der? Er der en værdi der? Stresscoaching, det var en lidt en formulering af noget, jeg hørte dig sige, Mads, men kunne være et eller andet dimension af det, hvis der er også noget, man leverer. Se på det. Hvad er værdien af det? Læsegrupper, skolesamarbejdet, voksenuddannelses, altså bidraget gennem læsning. Nu har vi kigget meget på børn i rapporten. Det fysiske samlingspunkt. Så jeg vil simpelthen liste de 15 største, hvor vi vil sige, det er vores ydelser. Og så vil jeg prøve at gå dem igennem, ligesom vi har gjort, og sige, hvad er egentlig værdien af dem? Hvor mange modtager dem? Hvad sker der med de her mennesker, efter de har modtaget dem? De skal ikke bare sige, det var dejligt, fordi det kostede 0 kroner for den enkelte at stå overfor, og man havde, og man godt lide at komme på biblioteket. Så det er for let at sige, jeg synes, det var rart at modtage det her. Hvad er det, det ændrede ved den persons adfærd eller gøren og laden, så at sige, over tid? Og så vil jeg prøve på den måde at starte med at skære fra og sige, er der noget, hvor vi bare virker til at skabe meget værdi, og noget, hvor vi ikke er? Og så vil jeg have min første bud på sådan en mere komplet strategi. Tusind tak. Jeg har stået og noteret lidt ned, og man kan sige, en af de ting, vi satte os for i dag, det var ligesom blandt andet at diskutere, skal vi måle? Sådan som jeg har hørt jer alle sammen, det skal vi. Data er vigtigt, det sagde Thomas Nordahl også, det er faktisk ekstremt vigtigt. Jeg hører også, at litteratur og læsning selvfølgelig er stadig er en kernedel af det, og det her dannelsesrum måske kan foldes mere ud, og der er flere ting, nu kalder vi det public service, men der er nogle elementer i det her. Her bliver det ekstremt vigtigt, en involveringsdimension, det vil sige, at vi gør det i samskabelse med de borgere, de vil sige, kunder, vi har, men også eventuelt med private interessenter, og så er der noget omkring partnerskaber på nye områder. Skulle vi her til sidst stille os den vanskelige udfordring på minuttet lige at sige, de to sidste gode råd, som I har ud til alle de medhørende her, som sidder og kigger op på jer. Et måske, det her vil vi gerne have, I gør mere af. To, det her vil jeg gerne hjælpe jer med at blive en succes. Hvem så lægge for? Mads, du er garanteret frisk, tænker jeg. Jamen, det kan jeg da godt være. Jamen, jeg tror, jeg vil starte der, hvor jeg sluttede at sige, at noget af det, bibliotekerne de kan, det er at gøre en kompleks verden mere forståelig og lettere at mestre for en borger. Og det tror jeg, I skal arbejde videre med. I skal arbejde ud af det spor og sige, at vi vil arbejde for at gøre det lettere at mestre sin egen hverdag. For det er noget af det, vi kan. Og det fremtidige sundhedspersonale er ikke nødvendigvis en sygeplejerske. Der kan bibliotekerne også understøtte det. Og det vi så vil give til gengæld, det er, at vi vil hjælpe med at finde de rette metoder og sætte dem i værk og understøtte det ved at samle evidens ind og viden ind. Og det kan jo være, at vi alle sammen klæder hinanden rigtig meget, så når vi står ham på igen, så er bibliotekerne også med til at understøtte den samlede sundhed i hele Danmark. Yes. Tak til Mads. Joy? Jamen, der er blevet sagt rigtig meget godt om alt det, bibliotekerne kan, så jeg tror, at jeg vil gå lidt længere op i helikopteren og sige, lad være med at være så pæne altid. Lad være med at være så pæne, for så bliver I ligegyldige. Og jeg vil gerne hjælpe jer med altid at minde folk om, at I er ikke ligegyldige. Jeg synes, Rabbi sagde det meget bedre, eller sagde det rigtig godt her i starten, jeg kan ikke finde bedre ord, end jeres demokratiske, folkeoplysende, dannende opgave i det her samfund, kommer jeg altid til at stå vagt for. Rabir, får lov. Jeg vil sige til, at jeg synes, I er meget beskedne, når vi siger på de mange, det store værdi, som I er med til at give samfundet. I forhold til mange områder, det der er vigtigt, det er fortsæt med at sætte biblioteket og kultur generelt, men biblioteket også, den betydning, det har for velfærd, at det er en velfærdsydelse, og meget vigtigt også, at det hele tiden bliver italesat som sådan. Og så en anden ting, det er jo arbejde med partnerskaber, og meget gerne prøve at arbejde med borgerbudgetter. Det har en stor betydning, at borgerne kommer endnu tættere på de meget vigtige funktioner, vi har i på biblioteksområdet. Tak for nogle rigtig spændende oplæg, og tak for for en rigtig god debat, og for velbekomme. I gad lidt med. Der er gået præcis 60 minutter. Jeg vil også gerne sige tak til Christian, Mads, Joy og Rabir, og så vil jeg citere Joy her, inden jeg giver ordet til Sten. Husk nu, det er jo altså sjovere at snakke over kaffen. Jeg satser på, at mange af jer kan få drøftet og også fangt de her, så længe de er her, og stille dem de opfølgende spørgsmål, I ikke nåede. Sten?
Ja, jeg synes lige, I skal blive stående et øjeblik. Jeg må sige, at det er sjældent, at vi har oplevet nogle så velkvalificerede, stærke og klare meldinger fra politikere, vi har inviteret. Jeg synes, og i øvrigt understøttet meget fint af vores økonom. Jeg synes, vi skal give de fire deltagere herop en rigtig stor hånd.